Klart. Flot, skat. Så er det Sanders tur. Ud til siden, Bastian. Ud til siden, Josefine. Ja, vi er klar. Der kommer Tandløs, den frygtløse. Højt på bjerget. Sol og juleglansen. Nej, hvad er det? Nej. Øj! Au. Han mistede en tand. Der var 3 tænder, der blev slået ud. Så voldsomt brændt. Hold da højt. Ja, det er sidste gang igen. Au. Hospitalet. Det ligger på YouTube.